Hej Oliver. Hej Oliver. Hej Oliver. Hej Oliver KM. Hej Oliver. Hej, hold ubehageligt det her. Jeg brækker mig nu. Jeg er ud af det her. Jeg skal væk. Den der lyd, den kom igen. Jamen, fordi hvad gør vi, hvis jeg må svige? Vi har lige ramt 1.000 abonnenter her på YouTube, og det er vi utrolig glade for, så tak for det. Og den grund skal vi nu over de næste 24 timer udfordres af en række forskellige danske YouTubere. Så nu er der ikke andet at sige end til den første udfordring. Okay, så første udfordring vi har er fra Tristan Hira. Tristan Hira. Hira. Så lad os se, hvad han har at byde på. Hej Oliver, min udfordring til dig, det er simpelthen, at du skal lave en Sprite Challenge. Og det er simpelthen, hvis du ikke ved, det er, hvor det er, man spiser en banan, og så bagefter så bunder man en helt Sprite, og så skal man prøve at lave med at kaste op. Jeg ved godt, måske er det lidt ondt at give den, men hvis det er for meget, så bare prøv at bunde en Sprite. Åh oh, nej. Tristan, jeg vil sige til dig, jeg tager din udfordring op. Yes. Jeg bliver nervøs. Altså, når jeg skal pisse, så skal jeg pisse. Nej, men jeg bliver nødt til, fordi hvis jeg bliver pisse ubehageligt at brække sig. Jeg skal lige tisse. 2 sekunder. Helvede. Vi er rykket smut udenfor, fordi jeg tror ikke, Motter, hun er særlig glad, hvis jeg brækker mig indenfor. Det er bare sammen om at komme i gang. Vi har en banan her. Den skal jeg sluge på et splitsekund. Jeg er allerede ved at brække mig bare bananen. Jo, men du står bare og håber på, at jeg brækker. Ja. Det kunne være fedt. Banan. Dernede nu. What the hell, bro? Fuck, det går ind i maven. Ja, det er bra. Jeg mærker, det kommer lige så stille nu. Jeg brækker mig nu. Man kunne jo håbe. Sidder man så bare sådan lidt nu og har det pisse dårligt, eller brækker man sig lige om lidt? Så jeg rejser mig op. Jeg prøver at bevæge mig lidt nu for at se, om der sker. Jeg er helt svedig i røv. Jeg er helt svedig i røv. Det er content. Det bliver en hård dag, hvis jeg skal rende og have det dårligt hele dagen. Samtidig med, at jeg skal lave alle de andre. Altså, jeg ryster her. Jeg tror, jeg klarer din udfordring. Jeg har ikke brækket mig, og der er gået i hvert fald været 3 minutter nu, siden jeg spiste bananen og drak Spriten. Første udfordring fra Tristan, den er altså gennemført. Nu er det videre til næste udfordring, og næste udfordring, den er fra Mads Kolde. Lad os se. Hej Oliver KM. Du har spurgt mig, om jeg ikke ville være med i dine YouTube-videoer og sende dig en udfordring. Og selvfølgelig vil jeg det. Derfor har jeg nemlig tænkt over en udfordring og har haft en god en i ærmet. Jeg synes, at i videoen, der skal du gå ud, når det bliver nat ved 10-11-tiden, i hvert fald når det bliver mørkt. Og så skal du altså gå ud midt i en skov helt alene, uden kameramand. Du må selv gå derud, du skal selv gå derud. Du skal have din telefon, kamera, whatever i hånden. Og så skal du egentlig bare råbe, jeg elsker Mads Kolde! Og så skal du sidde bagefter 30 sekunder og bare stige ud i luften uden blitz eller noget på. Så ja, det er altså min udfordring til dig. Lad os se, om du kan klare den. Jeg skal nok godkende nede i kommentarfeltet, om du har klaret den. Vi spoler frem til i aften, for lige nu der er klokken 1 om midt på dagen. Jeg tager din udfordring op! Jeg tager den op! Klokken den er lige nu lidt over 11 her sen om aftenen, og jeg vil bevæge mig ud på en skovtur. Altså, jeg vil da ærligt indrømme, jeg vil helst ligge oppe i min seng lige nu. Der er altså lige et lille stykke at gå hen til skoven. Jeg går et stykke ind i skoven, for det er lidt mere uhyggeligt. Jeg er gået ind af en... nu hænger jeg fast i et eller andet. Ej, for... det stikker ind i benen på mig. Jeg kan ikke se noget, jo. Jeg kan ikke finde ud herfra, så Mads, det er din skyld, hvis jeg ender med at skulle sove herude. Men nu råber jeg... Jeg elsker Mads Kolde! Ja, sætter jeg mig i det våde græs. Stiller kameraet her.
Sådan. Og så slukker jeg lyset og kigger ud i luften i 30 sekunder. Der er meget stille. Altså, der sker ikke sådan specielt meget. Hvad fanden? Nej, det der, det kunne jeg fandme også godt høre. Okay, der er gået 30 sekunder. Der er simpelthen gået 30 sekunder. Det gider jeg ikke. Det kunne jeg godt høre. Ej, jeg kan ikke se noget. Jeg skal hjem nu. Ud af det her, ud af det her. Jeg skal væk. Den der lyd, den kom igen. Ja, det her, det gider jeg simpelthen ikke. Udfordringen fra Mads, den er altså klaret. Tredje udfordring her, den er altså fra Oliver, som står for Firework Brothers kanal. Lad os se, hvad han har til os. Hej Oliver, stort tillykke med de 1000 subs. Du har bedt mig at give dig en udfordring til din 1000 subs special video. Og min udfordring til dig, det er, at du skal forsøge at spise 450 gram risalemang så tæt på 15 sekunder som muligt, fordi det er jo det, min lillebror han gjorde det på i min nytårsvlog. Så jeg er spændt på at se, hvor hurtigt du kan gøre det. Så jeg skal spise 450 gram risalemang. Vi står altså med risalemangen her. Der skal 450 gram i, så det er bare lige med at få det kylt over i. 450 der. Og så skal der egentlig bare spises nu. Okay. 3, 2, 1. Kom så tæt! Stop. Det er simpelthen ikke passet, at man kan spise det her på 15 sekunder. Det er jo fuldstændig sindssygt. Man sidder bare, og jeg kan sagtens bare blive ved med at skovle ind, men det nytter ikke noget, når man for helvede ikke kan sluge det lort, mand. Jo. Videre til næste udfordring. Vi sidder her igen. Lad os se, hvad Vilas har til os. Hej Oliver, det er mig. Jeg ved, at du har ramt 1000 subs. Tillykke med det. Med den anledning vil jeg selvfølgelig gerne give dig en udfordring, som du skal klare i din video. Fordi man kan ikke få 1000 subs uden at klare en udfordring. Så her kommer den, og det er simpelthen... I den her video, så skal du simpelthen spise en hel pose frosne ærter lige fra fryseren. Og det skal du, og du har ikke noget valg. Så godt dækker mig. Jamen, held og lykke. Ikke mere, jeg får ondt i maven af. Jeg gider ikke mere. Men, Vilas! Jeg tager din udfordring op. Selvfølgelig gør det. Nå, den kører allerede. Jeg ved engang, om vi har nogen ærter. Jo. Oh no. Det her, der er fandme mange ærter i den her. Jeg håber, at den er gennemført, selvom at Jule han har hjælper med at spise nogen. Lad os komme i gang. Lad os få sat os ned og nyde vores ærter. Fy for helvede. Hold op, der er vi lige ved at miste dig, jo. Ja. What are you doing, mate? Man får sådan helt... Fuck, det er koldt. Vi giver op. Den er vel ikke helt godkendt, tror jeg. Jeg giver op, jeg kan ikke mere. Og næste udfordring, den er altså fra tidslinjen. Så lad os se, hvad tidslinjen han har af udfordring til os. Hej Oliver, min udfordring til dig, det er simpelthen, at du skal tage ud og vinterbade. Det kunne jeg godt tænke mig at se på din kanal, så jeg håber, du tager den udfordring op. Nej, jeg hader koldt vand. Seriøst, jeg kan ikke om sommeren, kan jeg knap nok komme i havet. Det her, det kommer jo ikke til at kunne lade sig gøre. Men tidslinjen, jeg tager selvfølgelig din udfordring op. The king, I got zero penge, you are shit. Nu er vi altså ved lokationen, som vi kan se lige herude til venstre. Der er vand. Kommer du, Jule? Lad os få det overstået, så vi kan få den gennemført. Ja. Det er snot dumt, det her. Nej, men prøv lige, hvad gør vi, hvis jeg besvimer? We're doing this shit, man!
mit håndklæde! Giv mig mit håndklæde! Var det ikke flot? Nej. Hvad skal jeg tøj på? Men i hvert fald, tusind tak fordi jeg har set den her video og tidslinjen. Jeg håber, at den her den var godkendt, for nøj, hvor var det ikke særlig behageligt. I hvert fald, tak fordi jeg har set med på den her video. Jeg håber, I følger med i næste video igen. Jeg skal have noget varmt tøj på, så skal jeg hjem. Hej. I'm Kim the King, I got zero ping, you are shit. 800 subs, bare på nogle måneder.